træt. Vi går udenfor. Vi to. Vi kender os nok fra de andre videoer. Men lige i dag. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Jeg tror, det er torsdag. Eller så er det i morgen, det er torsdag. Ja. Yeah. Se. Lad os gå hen på legepladsen. Vi er lige blevet jagtet af en sindssygt fucking mand. Åh, shit! Fuck, han kommer! Fuck! Ind i børneskoven! Fuck! Fucking mand! Nej! Han kommer for mig! Vi slår fra den. Jeg tror, vi skal lige ved noget. Det skal aldrig gøre sådan noget. Vi vil begynde at bakke ud. Det gør vi seriøst ikke igen. Altså, vi lever. Det er ikke noget, man skal lege med. Det var bare en prank, bro. Så ses vi igen. På måske om 2-3 timer eller en time. Til 1 minut. Så ses vi. Hej. Han er lige i gang med. Vi ses.